The business plan. Så er det Sønderskov, julehalløj 2013. Så er vi på vej til koncert. Og det er rigtig fint vejr i dag. Hvad med moren? Har hun en kommentar til dagens? Hvad? Nej. Det er fint vejr, mor. Det er dejligt vejr. Vi ikke så julet, men. Ikke så julet. Er du julehumør, mor? Nej, nej. Ikke endnu. Du har ellers fået en adventsgave i dag. Ja, det har jeg. Jeg er bare til vildt. Thank you.
Så er man også som farmor og farfar i gammel. Ja,